Velkommen til en Tænkehatten video. I dag tager vi et kig på top 7 historier fra mennesker, der har set Bigfoot. Hvilket vil sige, at vi i den her video tager et kig på et par forskellige historier, der handler om Bigfoot. Vi alle har hørt historierne og legenden om den store, farlige, menneskelignende abe Bigfoot. Nogle tror på, at Bigfoot findes, andre tror bare, at det er dumme historier er lavet til at gøre folk bange. Husk dog, at du kan blive en del af Hattebanden ved at klikke på subknappen. Men lad mig ikke spille med din tid, så lad os komme i gang med videoen og starte listen over top 7 historier fra mennesker, der har set Bigfoot. Tilbage i 1981 kom det frem, at en 13-årig pige og en 12-årig pige måske havde mødt selveste Bigfoot i deres families lade. Moren fortalte, at der længe havde været sket mærkelige ting, hegnet var gået i stykker, tønder lå væltet rundt omkring, og mange andre mærkelige ting. Men den dag, vi skal snakke om i dag, er hvor den 13-årige Tina og den 12-årige pige hørte en lyd fra laden. De to var selvfølgelig lidt nysgerrige og gik derefter langsomt ind i laden. Tina gik først med hånden fremad for at mærke efter derinde i mørket. Og lige pludselig mærkede hun noget pelset. Noget, der bevægede sig. Og hun bad derfor den 12-årige gå ud og hente deres forældre. Tina stod imens og holdt det blidt, indtil hun også langsomt begyndte at bevæge sig bagud og flygte. Hun sagde, at hun ikke følte væsenet ville hende noget ondt, og at det var højt, pelset og havde røde øjne. På 6. pladsen tager vi kig på en lastbilchauffør, der var i gang med at aflevere nogle kasser med kartofler, da han pludselig så noget bevæge sig ude i mørket foran lastbilen. Han var lidt i tvivl. Var det bare hans hjerne, eller var det ægte? Så han satte sig ind i lastbilen og tændte for det lange lys i forlygterne. Og her så han noget, han ikke lige havde regnet med. Et stykke væk fra lastbilen stod der et stort, abelignende væsen med store røde lysende øjne. Det blev dog meget forskrækket og løb hurtigt væk ind imellem nogle træer, imens det lavede en spøjs lyd. På 5. pladsen er Christoffer Bauer, der tilbage i 2017 fandt det, han mener, er fodspor fra selveste Bigfoot. Fodsporene var meget store, og de fortsatte mange kilometer, og derfor tog Bauer nogle billeder af dem. Han sendte dem senere hen til Dr. Jeff Meldrum, som er en Bigfoot-ekspert, og han mente, at det var nogle fantastiske billeder. Og at det meget muligt kunne være fodspor fra selveste Bigfoot, og måske endda kunne hjælpe med at løse mysteriet omkring det hele. På 4. pladsen har vi Rick Jacobs mystiske billeder, han fik taget, da han satte kamera op i træer tilbage i 2007. Der har været meget debat omkring de her billeder. Nogle mener det bare bjørne, eller andre bjørnelignende dyr. Hvorimod Bigfoot-eksperter på ingen måde er i tvivl. De mener nemlig, at det er små Bigfoot-unger ude på eventyr. Hvad tror du det er? Er det i virkeligheden små Bigfoot-unger, eller er det måske bare et par bjørne? Smid gerne en kommentar med det nede i kommentarfeltet. Tilbage i 1995 var et tv-crew på vej ud at filme noget, da de på vejen derhen så det, de mente var Bigfoot. De stoppede hurtigt bilen, da de opdagede det mystiske væsen. Og lige så snart væsenet opdagede dem, skyndte det sig op på to ben og begyndte at flygte. De prøvede kort at følge efter det i deres bil, men det lykkedes ikke, da det hurtigt flygtede ind mellem træerne. Hvis Bigfoot i virkeligheden eksisterer, så er de ret gode til at flygte, når de først bliver opdaget. På 2. pladsen har vi en mand med navnet Albert Ostman, der tilbage i 1924 blev bortført en aften, imens han overnattede i en skov. Ostman havde lagt sig til at sove i sin sovepose med alt sit tøj på, da det var ekstra køligt den nat. Og da han vågnede igen, var han stadig i soveposen, men der var noget, der løftede den, og han kunne ikke komme ud. Efter omkring 3 timers gåtur, hvor han havde ligget i soveposen, blev han smidt i en grotte, hvor han endelig kunne stikke hovedet ud. Og her så han efter sigende selveste Bigfoot, hans kone og deres to børn. Alle meget behårede og Bigfoot-agtige. De behandlede ham ret pænt, og han legede lidt med børnene og spiste bær og nødder, som de gav ham. De var ikke ude på at spise ham eller at dræbe ham. De holdt ham bare fanget i omkring en uges tid, indtil det lykkedes Ostman at flygte.
På førstepladsen har vi en historie om et kærestepar, der blev vækket ret voldsomt, imens de lå og sov i deres telt ude i naturen. En fremmed mand skød nemlig efter det, han troede var Bigfoot, og bagefter flygtede han hen til dem og fortalte dem om det hele. Parret var ret forvirret, og manden var meget bange og skræmt, og fortalte, at han lige havde set Bigfoot i området. Om manden i virkeligheden havde set Bigfoot, vides ikke, men politiet ledte et godt stykke tid og fandt desværre intet. Dog kunne det have været endt meget galt, hvis manden havde skudt i den forkerte retning i mørket. Så kom vi igennem hele listen af 7 historier fra mennesker, der har set Bigfoot. Tror du, at Bigfoot findes, eller er det bare dumme historier og mennesker, der lyver? Smid gerne en kommentar med nede i kommentarfeltet. Ellers var det alt, jeg havde for denne gang. Smid rigtig gerne et like og klik også rigtig gerne på subscribe-knappen. Tak fordi du så med, og pas godt på dig selv.